Okay, Fuck nej! og Jannik og Rasmus er i gang med at dræbe hinanden. Og så rammer du ikke! Lad være med at gå og sigte hele tiden, det er dumt. Hvor der er du! Okay, Jannik, bud velkommen. Velkommen. Ja, velkommen. Til... Er det P-Fight? Det var så ikke det, jeg vil sige. Jeg vil sige vores kanalnavn. Velkommen til... Fuck dig. Du skød mig en gang, det er min tur. Vi kan bare revenge. Jeg vidste ikke, vores kanalnavn der hedder Fuck dig. Hey, Lektor, du har bare taget ham. Du har bare lagt ham. Fuck dig. Hvorfor bliver vi ved med at sige vores et forkert kanalnavn? Hvad er... Du har ret, du skal med at skyde hinanden, okay? Jannik, hvad er vores nye kanalnavn? Ja, skyd også mig! Hvad er vores nye kanalnavn, Jannik? Skål. Velbekomme. Det giver god mening at sige, at jeg drikker mælk, ikke? Så der er ikke gider at sige vores kanalnavn, så gør jeg det altså. Det er godt, nej, det er ikke det, kunne det, jeg er vant til at sige. Hobo Gaming. Ja, vi er blevet vi blev lavet om til Hobo Gaming på grund af en meget speciel person, som er med i det spil. Rælle! Kom, Rælle, er klar? Nu tager vi ham. Tag ham! Jeg tager den vej. Jeg tager den her vej. Jeg tager jer begge to. Sagde hun også i går. Nå, okay. Ja, det var Rælle, jeg blev skudt af. Velkommen, Rælle. Du ruller også. Også kendt som nogle navn, som jeg aldrig kan huske. Hvor jeg aldrig kan huske deres kanalnavn. Rælle Diller. Rælle Penios, det er det, det hedder. Det er det, også kendt som What the Fuck Ras engang. For mange år siden eller sådan noget. Nej, Niklas, nej! Dræb ham, Jannik! Kan du sagtens sige? Åh, jeg fik ikke fint. Det var det. Det er god kamp, det her. Lad være med at sigte hele tiden. Sigter han hele tiden, når han skyder? Ja. Ja. Han er ikke nu at ramme ellers. Hvad er det, det er mig, der har den bedste penge lige nu? Ja. Det er computer, altså aldrig. Fuck dig, hacker. Jeg har beviser den her gang. Nej, du har ikke. Det pakker stadig. Jeg stoler på dig. Jannik, hold op med at sigte hele tiden. Så må du helt... Lad du være med at sige, hvad jeg skal gøre. Han prøver at hjælpe dig. Det er bare, det hjælper dig ikke det der med, at du zoomer helt ind, så hver gang... Men lige der, der bliver du nødt til at stå meget langt væk fra mig. Ja, det kan du også godt skyde med en gang. Han var rimelig tæt på dig. Nej, nu bliver smidt ud. Ja, igen. Hvor ringer jeg væk på serveren? Det er bare fordi det er for... Nu holder du op, jeg skyder efter mig. Jeg tror, jeg køber. Er det god? Nej, det gør du ikke! Det gør du ikke, du gjorde det. Går det her? Det går ikke godt, det her. Kan du give et fif om, hvor han er henne? Lige bag dig. Ja, lige bag dig. Godt, er det godt nok? Du må ikke sigte! Rasmus, du må ikke sigte! Det var så ikke det, han siger. Han siger bare, at du skal lade være med at trykke to gange på sigte. Du kommer bare at trykke én gang. Okay, det skal jeg huske. Prøv, så har du hurtigere til at skyde. Nu har jeg mistet min gamle score, jo. Eller for, man lærer det. Og så lagger det. Det er bare perfekt. Lagger ikke for mig. Midten. Jeg får dårligere penge nu. Min den stiger. Den kommer helt op på 22. Hvor nu er den? Alle vores penge ligger omkring det samme. Okay, min den er på 17 nu. Så den laver en 16. Gennemfald. Fuck dig! Fuck dig! Ja, jeg har fået et nyt navn. Jeg har fået et nyt navn, der hedder Fuck dig. Der er ingen gang, det er sådan en video, hvor jeg bare går og siger Fuck dig. Ja. Det kan jeg sådan lige, navnet på videoen, den skal sådan hedde Fuck dig. Den skal hedde Fuck dig. Den hedder Fuck dig, Niklas. Præcis, det er også, hvad det er jo. Jeg får lag. Seriøst, lag. Okay, fix lag. Now. No. For din finger, der er mindre end alle vores andres. Det kan jeg sgu ikke være. Ja, det er min computer, der er lort. Det kan jeg sgu ikke. Kunne ikke have været sejt, hvis jeg faktisk havde fået det der. Au! Pum! Det er one hitter. Mit øje! Knife fight! Nope. Nej. Okay. Det gider jeg ikke. Men I to, så I har en fordel. Du er god til sniper, det er jeg ikke. Aww. One hit. Surprise! One hit. Hey, hvem har dræbt mig, din kælling, mand? Jeg skal sgu ikke hjælpe. Kælling, Valle. Fuck dig! Ja, og prøv at se. Kælling. Kan du fandme lære det, skal jeg? Jannik er et kraft, men kan alle sammen report ham. Nej, jeg vil... Han hedder Dead Lord Kevin Manort. Nej. Fuck dig. Hvad er det? Fuck dig.
Fuck dig, Niklas. What the? Kom så, Niklas. Dræb Jannik. Kom så, Niklas. Vær med at dræbe ham. It was time. Let's go. Du ved at du får lov til at dræbe mange gange, fordi jeg kommer til at dræbe dig. Der er ingen, folk, der er ingen, af dem på min venliste, de kan lige spille CSS imod mig. Det er en grund. Nej, det er godt dræbt. Vi kan godt være søde og forklare, hvorfor der er ingen, der kan lige spille CSS med mig. Jeg ved. Prøv lige at sige det, kan man ikke. Au! No scope, bitch. Sådan, der skyder mig. Rammer du for helvede. Rammer du. Jeg kan godt lide, hvor mange minuspoint I har fået indtil videre for at begå selvmord, eller drikke en anden. Så har du også fået mange gange. Fuck, det er sjovt så fint. Kom så, Rale. Kom så. Vis, du kan noget. Okay, han kunne noget. Det er bare til et rimelig sjovt spil, det her. Det er på grund af, mig, Rale. Jeg kunne være sådan, et svin der, Rale. Fuck dig! Det var jeg så i stedet. Jeg havde lige på kornet. Ja, det havde Jannik også. Just det. Vi skal altså lave nogle flere CSS-videoer. Bare Ralle, vi tager ham. Fuck dig! det kommer så meget til at være titlen på den her video. Fuck dig. Jeg kan ikke huske min egen, recon kode. No go. Sådan, Niklas. Lag for the win. Nej, ingen lag. Jeg har lag. Fuck, du er ikke skudt mig hele tiden. Du skulle også til skyde mig. Ja, fordi du skudt mig. Hvad tror du selv, din faggot, mand? Faggot. Okay, så jeg kan ikke engang connect til serveren, så jeg kan ikke engang lave om på hvilken bane vi spiller. Der er nok. Men jeg så kommer. Væk. Nå, skubber på Niklas. Her så, han slår. Han rørte mig! Han rørte min booty! Det er ligesom det spil, hvor alle monsterne ud efter den røv. Han prøver at røre mig! Sådan, Niklas! Jeg har sagt, at jeg skal røre mig den her gang. Du skyder mig! Jeg kan ikke høre, hvad du sagde på mig. Skyder mig, jeg gider det ikke, eller hvad? Så lad du høre også, hvad man skal... Nej, du bliver pandet. Sådan, mand! Det kan vi lige. Du er lige blevet backbandet, så sikker server igen. For hack. Jeg kan ikke. Det er det problemet. Du har kigget for ikke at gøre en skid. Jeg spiller bare. Ja. Ruller bare. Jeg fatter egentlig ikke helt, hvad det er, der foregår, men... Du skyder mig ikke. Tak, kom. Nej, det gør jeg. Det er det ikke, Lads. Det er fandme, min restprogram. Så skal der min restprogram være. Kan du udtale hans navn først? Alla. Jannik, hvornår køber du Diablo? Pas. Køb det snart, så du kan spille. Det er sådan, når jeg får penge. Au. Så næste måned. Måske. Ja, der skulle jeg købe noget andet. Hvad var det, du købte her? Det var Borderlands, du købte næste måned. Kan du ikke købe det der Diablo, så kan vi finde en helt Diablo-serie på vores kanal? Tabash! Så spiller vi fra level 1 til level 90. Nå, nej, men det er så højt, det kan I ikke komme, mindre I har udvidelsespakken. Hvad skal du til for det der, Jannik? Hvorfor står jeg og skyder efter en anden? Det skulle bare ikke være en dæk, altså. Det er Jannik, der keder sig. Ja. Au. Dø nu, Jannik! Hvad så, I siger bare til, hvis I laver om på holdene, ikke? Så I faktisk kan få lov til at dræbe en anden med vilje. Jeg vil ikke være jeg er to mod mig, det gider ikke. Kom så, Rade, du kan tage ham. Du skyder med benet, du ved, hvad for nu? Han har ikke ramt mig. Okay, det ligner okay. Det gør det ligner faktisk. Ej, nu skal jeg lade. Perfekt. Det var det der. Kun på grund af dig, Jannik. Det er mega, det var mega sjovt. Det er bare til, hvis I vil lave om på holdene. Ingen om det. Og de kan bare ikke se alt det sjov, I laver. Hvordan kan det være, du vil blive måske måtte være ens gang, selvom jeg trykker først? Jeg tror, at han skulle ikke rammer. Han har ikke... Nej, men det, men den skyder ikke engang, selvom jeg trykker først. Der er overhovedet ikke noget, der hedder makro, nej. Fucking makrotaber. Jeg gerne ikke have makro. Hvor jeg har en billig Ace Moves til en 5'er eller sådan noget. Jeg gjorde det hele tiden, ikke? Det er da som gang, og lad være. Grunden til, at jeg skød dig, fat, det er, du altid, at du bare skudt mig.
Mit problem det er at kolonne 2. Så når jeg kigger på den ene, så kommer den anden. Og når jeg kigger på den anden, så kommer den ene. Du skal så... ikke sige, at jeg faktisk ikke kan ramme noget. Det kan jeg godt. Du kan bare ikke ramme toiletkummen. Det er gas. Det er gas, jeg kan ikke ramme døgnet. Ej, så står Rasmus der. Kan I se, hvad jeg mener? Sådan raller jeg. Rasmus spiraler ham. Forstår du det? What the fuck? Den der, Janik, den var så dårlig, den der. Jamen, jeg laver mange dårlige, så det er og, og hvis du skal sige, at vi raller ham, så skal du sige, at du raller ham. For det er Ralle, der hedder Ralle, og du hedder ikke Ralle. Jeg gør lige, han... Fuck dig, jeg synes, du skal følge, skal du. Janik, på min skærm, der skød jeg igennem, der har dræbt Nick. Okay, det er sjovt. Det er bare godt. Det er jo lige da, du har fået dobbelt kill. Ja, det skulle så meget være dobbelt kill. Det må han så. No scope. Okay. Nobody okay. Got time for that. Hvad sagde I? Vil du noget? Nej. Oh my god. Fuck dig. Ain't nobody got time for that. Fuck dig. Bare fuck dig. Ain't nobody got time for that. Jeg fik ham, Ralle. Eller ved I hvad vi gør? Når vi bliver rigtig gode til Diablo, så laver vi en hvad det hedder? Nej. Jeg gør det ikke, jeg er venlig. Så laver vi en hardcore one. Hej! Åh, oh, shit. Det var en kort runde. Ja, hvad var den egentlig? 5 sekunder eller sådan noget? 5 sekunder. Er du klar, Ralle? Vi tager ham. Rask, Ralle, du skal ralle ham, okay? Så jammer jeg ham. Jeg jammer ham en. Du, jeg jammer dig en. Det ville være dejligt, hvis runderen kunne være lidt længere. Det er fordi, vi lige var i VP-kamp, det er bare sådan noget. Så kom Ralle! Sådan er Ralle! Det er teamwork, det her. Ingen er stødes. Ralle, det er, kig på mig, kig på mig, Ralle. Ralle, kig på mig. Det er teamwork. Og så lige der, Ralle, han skyder dig. Ja, det er bare en nederen. Hvorfor? Ralle, du tager hævn nu. Nej, han gør jeg, for han dør lige om lidt. Ralle, tag hævn. Nigger! Hvad fuck var det der? Jeg så på Dambit verdenskortet der, ikke? Jeg fandt det sted, der hedder Nigger. Jeg ser på det, ikke var en forkorrelse af Nigger-rakker. Sorry, jeg kan ikke. Jeg skulle nemlig lige på noget af. Niklas, har jeg lov til at skifte hold og nakke Rasmussen en gang? Du skifter bare hold, ja. Jeg må gerne være hold. Nej, det synes jeg egentlig er meget rimeligt. Jeg hedder mig med... Nej. Jeg er lidt ligeglad med, hvem der er på hold med hvem. Jeg kan klare jer alle sammen. Nej, Janik, vi er bare sammen, hvis der. Det er bare lige, han tager Janik og se en gang, ja. Kom. Jeg gider ikke være sammen med Janik. Sig stille. Ej, så kommer Ralle lige bag dig. Åh, det er mig, du går efter. Kom, det er dig, der står til at spørge, du er den største trussel. Au. Oopsie! Sorry. Skal du dø? Nej! Jeg havde ikke noget liv tilbage. Okay, Niklas, du stopper det, du har bare... Hey, hvorfor er Niklas gået på mit hold? Det var ikke sådan, det var. Dig, Niklas. Fordi jeg vil gøre det her. Hey! Det er bare penge. Hvor er Janik, skifter du hold, så skifter jeg også hold. Janik vandt. Nej, du vandt. Rasmus, du skrider, du har lavet skruer. Fuck, det er en god runde. Nej, det er en god runde. Okay. Fuck dig, Niklas. Nå, vær med at blive med at skyde mig. Det startede en ny runde, så det var lige meget. Jamen, nu skal du lade være. Ja. Nu skal du lade være. Nu skal du lade være, Sandy. Det er sådan en barnepasser-agtig. Nu skal du lade være. Han skød mig en dealeren. Du igen. Fuck dig. Så det er det, jeg siger, at alle folk ude på at røre mig. Hvad er det? Hvorfor vil I så gerne røre ved mig? Ja, det er fordi, jeg også gerne vil. Hvorfor vil alle røre ved Niklas? Hvad er det så specielt ved ham? Fordi det er ham. Ja, Janik, der er ingen, der gider. Det er bare grund, du tjener nu, der ikke der gider røre ved dig. Kun din hund, når den slikker dine fingre. Fuck dig! Sådan, Niklas. Og jeg synes, det er virkelig noget, at man skal vente 6 sekunder, før man får lov til at gå. Ja, det er rigtigt. Yep. Jeg kan ikke ændre det. Nej, jeg kan ikke connecte til min server, så jeg kan ikke engang bruge Vicon password til noget. Prøv lige se Ralle killing speed derhenne. Ulla lolla. Det var dobbelt kill det der. Han fik en ralala. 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 Ralala
Au. Quattro kill. To double excitement. Synes jeg, det går nogenlunde lige nu. Nå, vi spiller seriøst. Det er lige spørgsmål. Hvad? Spiller vi rigtigt? Jeg tror bare, vi spiller for sjov lige nu. Øjeblik. Min mor kom lige ind med noget tøj. Det er bare perfekt. Sådan bare uden døren. Fuck ja! Fuck ja! Sådan, Niklas. Okay, lad os tage ham. Er du klar? Tag ham. Og lad være at skyde mig, jeg gider. Lad være, Niklas. Du kan bare lige love på det. Hvor er han henne? Læg. Net lag. Læg i nettet? I body. Ja! Lad være at prøve. Du fik mig faktisk lige det sekund. Du fik mig lige i sekundet, så vi hørte ikke engang skud. På min side. Er lige god timing, eller hvad? Fuck! Den lød der. Niklas, du har lige lavet en Jannik, vend dig lige om. Nej, det var. Vend dig om. Vil du være min enkemand? Ej, tak. Ja, det er ah, fuck dig! Lad være, du prøver på det, gør det ikke. Han slår op med mig. Au, du ramte mig. Han slår op med mig. Okay, stop. Ej, Rasmus! Nå, skal du på hurtigt. Du skal aldrig slå op med mig. Du skal aldrig slå op med mig, bitch. Jeg kan godt lide, at se Rasmus i Nå, skal du med ham, og så fortsætter jeg med at skyde Jannik. Så må jeg Rasmus stå lige meget. Åh. Jannik, nu dør du, Jannik. Ej, jeg går ikke. Det er magisk! Åh, det er Chris. Magisk finger, den magiske finger er virkelig ikke. Nej, den magiske fe. Vil du gifte dig med mig? Hvad skal jeg svare? Hvad vil du gerne høre mig? Nej. Nej, tak, det... Nå, den dræber dig. Nej, du gør det, ikke. Jeg kommer nu. Han kommer bare. Så kan vi vise vores kærlighed til hinanden. Okay. Jannik! Hvad står på, Kjelling? Jeg har det lidt mere det er teamwork, du skadede mig, ikke ham. Så ja, Jannik, det var rigtig teamwork, du skyder mig i ryggen. Det er værre at dolke mig i ryggen, det gør ondt. Ja, hvis det er min kniv, så skærer den. Kom så, okay. Rasmus. Rasmus, tag den backshooter. Jeg kan godt lide, du ikke så ham, selvom han stod lige ved siden af dig. Ah. Du blind! Ja, det er sådan set det, jeg er. Jeg lov, ifølge loven også. Ja, så du må ikke engang tage kørekort mål. Nej, ingen form af kørekort. Og så blev Jannik, og så blev Rasmus backbandet igen. Hvad? Fuck dig. Rasmus blev backbandet igen. Spillet begynder. Backband. Er klar til at tage mig, altså. Ikke mig, gå væk, lad mig. Ah, okay, jeg tror, det er dig, at tage. Nej, hvor skulle du tage mig? Ah! Jeg tror, skyder du ikke lige efter mig? Jannik, skyder efter mig. Nej, mor ikke. Mor. Jeg er ikke ond mod dig, Niklas. Vi er venner. Men venner skyder ikke efter mig. Har vi været venner? Hvad fuck? Hvad har jeg lige misset? Har jeg været fuld det meste af mit liv? Ja, sådan set. Jeg håber ikke, det gjorde noget, det der. Jamen, det gjorde det, for det gjorde lidt ondt i hjernen. Jeg tror, jeg har mistet mit... Miau. Eller noget. Jannik kan rimelig nemt spille imod, han er. Ja, men det er fordi, han ikke kan finde ud af at få os at skyde samtidig. Det kunne han så, på grund af jeg lige sagde, der så ramte dig i hovedet. Sådan, jeg skal da gøre også. Skal jeg lave din ralalalalala? Hvad så, Ralle? Har du spist nogle gode Quattro Wobbers for nylig? Fuck dig. Hey. Hvad, Rasmus, har du spist nogle gode Quattro Wobber for nylig fra Burger King? Burger King? Ja, Jannik, bruger det i Randers, der kan du bare få en Wobber med 4 bøffer i. Åh, hvor lækker, mand. Det kunne lide konge. Og Big Mac med 3. Hey, Niklas, giv lige bagud. Hej! Au. Pis. Du ramte ikke, jeg ramte. Hvad så, Rasmus, er du allerede ved at kede dig? Nej, jeg er træt. Hvorfor er du altid træt? Nå, det var ordentligt. Jeg kan godt lige ramme Jannik, når han bare... Hey! Bare så skyder han... Okay, mit penge er på 4, han svarer perfekt. Se, nu får jeg rigtig net. Dun. Au!
Kan du se, hvad jeg mener? Sådan, der er to, men der er bare sigtet der. Den står ikke og venter på, at man kommer. Jannik, du er en fucking camper. Ja! Jannik, han er nede af en camper. Au, han skød mig! Han skyder mig! Hjælp, Rasmus, hjælp mig! Jeg løber forrest, hjælp mig, Rasmus! Hjælp mig! Ikke skyde mig, hjælp mig! Ja, tak! Ikke skyde mig, ikke skyde mig, ikke skyde mig! Jeg troede, vi var vinder. Eller, jeg har en god idé. Du skal stå op i tårnet. Du skal stå op i tårnet. Rasmus, du skal stå op i tårnet, så skal mig og Jannik storme dig med kniv. Nej! Jo, Jannik, storm. Hvad fuck skete det der? Han skød mig. Det er for, det der, det har du fortjent, Jannik. Niklas, skal vi så prøve at knyde det igen? Skal vi prøve det? Jeg må gerne prøve at lave... Hey! Det bliver ikke det her. Nu er din tur til at prøve at være alene, Jannik. Nu har mig og Rasmus prøvet det lidt. Ja, I to er pros i forhold til mig. Det virker ikke helt fair. Jannik, han sidder og gemmer sig inde på toilettet og sådan noget. Han er låst inde på toilettet. Kan jeg ikke bare få lov til... Det kan man mærke. Nej, det rammer jeg ikke. Det er godt. You're right. Jeg fandme ikke prøve på noget, kan jeg da ikke. Rasmus, har du hørt om noget, der hedder højreklik? I ved godt højreklik. I ved godt højreklik, det skader altså 65, ikke? Ja, jeg er ligeglad. Er I klar på... Nu, jeg stormer jer med kniven, er I klar? Ja. Uden, ikke sniper, brug kniven. Det er sjovt. Hvorfor skyder du mig, Ralle? Fordi jeg ikke tænker over det. Hey! Jeg skyder faktisk efter Jannik. Hjælp. Undskyld, jeg skød forkert. Min skud ramte jorden og ramte dig. Kom og nok mig med kniven. Okay, vi stormer med kniv, Rasmus. Vi stormer med kniv. Du whoopatter mig på min egen server. Quick, lad være. Charge, kniv, charge, no, gå væk. Det var ikke sjovt. Og jeg klikker OP. Okay, vi skal prøve. Er I klar til at få tumme mig med kniv? Nu var alle med. Nej, jeg kan ikke kniv med, det er kedeligt. Jo, vi skal prøve, hvor alle står over mig, hvor jeg skal prøve at blive nakket med kniv. Så det er for det. Åh, prøv lige at bande dig for et minut. Jeg prøver lige at bande dig for et minut, Rasmus. Gå væk. Spring! Det er da ikke sjovt, ikke noget. Fuck ja. Hey, du skal ikke skyde mig. Kedeligt. Runden er slut. Og jeg kan godt lide, min mand han spadser ud med, så er man døde. Og der fik Rasmus lige lag. Det kunne du godt se, kunne du ikke? Jo, ja. Rasmus, du ved godt, hvis du crouch'er når skyder, så rammer du meget bedre. Good to know. Prøv, jeg kan se, at du skyder næsten 20 meter til højre. Stak. Og så ved Rasmus væk bandet. Nå, men jeg tror jeg nok for den her gang, nu har I lært Rasmus at kende. Rasmus, damn, damn. Og han er blevet væk bandet næsten 10 gange. Men det er okay. For den ikke værksikre server. Og nu vil vi slutte af med, at jeg skyder Jannik lige midt i hovedet.